Nej, der var ikke meget vinkmandtouch over det der. Ja, det er godt TV. Nej, jeg har bare stået herude. Jeg skal nok tage den. Jamen, så prøver jeg også at komme i midten. Så kommer jeg også i midten. Nu tæder du. Yes, Jakob. Jeg tror, at vi har givet op efter. Yes! Videre, videre. Før! Vi har den på kamera.